Hvordan opstår lyset i kviksølvlampen? Kviksølv er flydende ved stuetemperatur, men oppe i en lampe er det fast form lige indtil lampen tændes. Når lampen så tændes, trækker elektronerne sig sammen mod den positive ende. Imens rammer elektronerne en ekstra gas, som hedder neon, som opvarmer kviksølv til en gas. Når kviksølv bliver ramt af elektroner, fortager elektronerne et spring fra deres bane til en anden bane, der er tættere på kernen. Og der udsendes energi i form af fotoner, som er lys. Jo længere et spring, jo lavere bølgelængder. Og imens det der sker, så er der en høj spænding og ionisering. Lyset i en kviksølvlampe opstår ved, at man forvandler UV-stråler til synligt lys, og det kan man ved hjælp af fosfor inde i kviksølvlampen. Ved hjælp af glasset beskytter det os mod UV-strålinger. Hvis glasset bliver skadet på nogen måde, så vil lyset fra lampen er tyrkisfarvet, mens plastikken fra lampen af bliver mere gult. For at forklare alt dette, kan vi ud fra Boris-modellen fortælle lidt om det. Ifølge Boris-modellen, så sker altså det, at kvantisering af lysenergi er, som vi skal se, et væsentligt træk ved Boris-atommodellen. Atomet består af en positivt ladet kerne, omkring hvilken der bevæger sig et antal negative elektroner i baner eller skaller med stor afstand til kernen. Til hver bane skal det høre en bestemt energi af atomet. Grundlaget for denne opfattelse af atomer er Boris-atommodellen, hvis fundament er følgende to antagelser, som Bohr formulerede i 1913. Antagelse 1. Atomet skal kun eksistere i nogle ganske bestemte stationære tilstande. I hver af disse tilstande har atomet en bestemt energi. Med en stationær tilstand mener vi altså, at en tilstand, hvor atomet ikke mister energi, det kan kun ske ændringer i atomet, ved at det helt skifter fra en stationær tilstand til en anden. Antagelse 2 er, at ændringer fra en tilstand med energien En til en anden med energien Em kan ske ved, at atomet enten udsender emetitter eller optager absorberer en foton med energien, hvor formen hedder H gange F lig med En minus Em. Som den I kan se her til venstre, kan man så se det, som den første udgave er, som hedder det her, at ionisationen, når et atom skifter fra en eksisterende tilstand med energi En til en tilstand med mindre energi Em, vil den overskydende energi udsendes som en foton med energien, hvor formlen er H gange F lig med En minus Em. Hvis vi så kører over til den anden antagelse, hvor det så er absorption. Ved at absorbere en udefra kommende foton, kan et atom skifte fra en stilstand med energien Em til en stilstand med højere energi En. For at dette kan ske, skal energien af den absorberede foton lige netop være H gange F lig med En minus Em. Spørgsmålet på, hvordan bliver lyset splittet op i forskellige linjer, altså i farverne violet, grøn og gul, og hvorfor hedder det et linjespektrum? Ja, det gør det, fordi at hvidt lys er en blanding af lyset med forskellige farver og dermed forskellige bølgelængder. Af gitterlinjen fremgår det, at lys med forskellige bølgelængder, men med det samme orden afbøjes i forskellige vinkler ved et orden, fås for eksempel at lampe er lig med D gange sin, parentes phi 1, parentes slut. Hvis vi sender hvidt lys igennem et gitter, vil det hvide lys opdeles i forskellige farver på begge sider af nulorden, som ses på skærmen bag gitteret. En sådan opdeling af lyset i forskellige farver kaldes et farvespektrum. Alle farverne i et spektrum er fra samme orden i gitterligningen. Af gitterligningen fremgår også, at afbøjningsvinklen vokser med bølgelængden, så det røde lys, som har største bølgelængde, ses længst væk fra nulorden, og det blå lys, som er kortest bølgelængde, ses tættest på nulorden. Så hvis vi sender lyset fra sådan en laser, som jeg har gjort her, lyskilder gennem et gitter, ser vi, hvilke bølgelængder strålen indeholder. Der fremkommer et spektrum bestående af linjer, som vi kalder et linjespektrum. Står der farvede linjer på begge sider af den hvide linje. Så når vi et hvidt lys gennem den transcendent prisme, vil vi se lyset blive splittet op i dets forskellige farvede bestanddele på en skærm. +3 bag prismen får vi afbildet af et spektrum, som viser, hvilke lysstråler består af.
Denne farvespredning eller depression, som det også kaldes, skyldes at glassets brydningsleks i glasset. I et spektrum dannet ved hjælp af et prisme vil brydningsvinklen for den røde farve være mindre end brydningsvinklen for den blå. Så her vil det røde lys ligge tættest på retningen til det oprindelige hvide lys, til forskel fra gitteret. Hvorfor gentages linjerne? Fordi at den maksimale orden er gentages linjerne, så der i alt er 4 sæt linjer på skærmen. De yderste er lidt utydelige. Fordi at den maksimale orden af gitteringen fremgår det, at lys med forskellige bølgelængder med samme orden afbøjes i forskellige vinkler. Det hvide lys blev opdelt afgitteret og lavet som sagt en opdeling af lyset i forskellige farver, som kaldes farvespektrum. De 4 sæt linjer bliver opdelt i 2 på hver side af nulorden. Alle farverne i et spektrum er fra samme orden i gitteringen. Af gitteringen fremgår også, at afbøjningsvinklen vokser med bølgelængde, som der er røde lys, som har størst bølgelængde, ses længst væk fra nulorden, og det blå lys, som har kortest bølgelængde, ses tættest på nulorden. Det hedder, bølgelængderne for linjen, farverne, kan bestemmes vedrørende en lineal. Gør det. I skal altså finde bølgelængderne for de 3 farver, sammenligne tabelværdier, forklare teorien bag metoden. Det vi har gjort, det er, at vi har brugt et gitter på 600 linjer per millimeter, som vi så vil omregne til nanometer ved at sige 1 divideret med 600, som er de 0,001667 mm, som er 1666,667 nanometer. Blå lys har vi derfor fået, som I kan se, til 15,08 grader, det grønne lys til 18,98 grader, det orange lys til 20,24 grader, det første ultraviolette har vi fået til 12,79 grader, og det andet ultraviolette lys har vi fået til 13,94 grader. Og hvis vi så prøver på bagefter at regne bølgelængden ud, så har vi ved at sige deres afstand gange sinus, deres phi, som har givet blåt lys 433,70 nanometer, det grønne lys til 542,11 nanometer, det orange lys til 576,69 nanometer, det første ultraviolette lys til 368,87 nanometer, andet ultraviolette lys til 401,526 nanometer. Derud har vi brugt målene 141 cm fra gitter til væg, og fra nulorden til blåt lys 38 cm første orden, ud til det grønne lys 48,5 cm også første orden, og det var ud til det orange lys 52 cm første orden. Det første ultraviolette lys 32 cm og det andet ultraviolette lys 35 cm, også det første orden. Formlen for at finde bølgelængden lambda er d gange sinus phi divideret med n. Og det er altså hvilke gitter man bruger, hvor man tager antal millimeter og dividerer det med antal linjer. Og phi, der går man ud fra hvilket orden man bruger, og derefter divideret med n, og n er så den samme orden, som du brugte i phi. Til at finde phi, så skal du sige tangent minus 1 a divideret med b. Er dette forsøg ikke i modstrid mod fysikkens love, da lys jo som bekendt er små partikler, kaldet fotoner eller lyskvanter? I kan jo se i spørgsmålet, at det ikke er nogen modstrid. I skal forklare hvorfor. Fotoner er en kvante, der derfor både har en bølge- og en partikelegenskab. Når man så sender lyset igennem et gitter, gitter tvinger lys til at bruge bølgeegenskaben i forhold til partikler. Hvad har kviksølvlampen til fælles med et lysstofrør, og hvorved adskiller lysstofrør sig fra kviksølvlampen? De har til fælles, at der er kviksølv i både kviksølvlampen og lysstofrøret. Forskellen på lysstofrøret og kviksølvlampen er, at lysstofrøret er, når der er 2 fosfor rundt om røret for at beskytte mod UV-strålinger og gøre, at der ikke kommer synligt lys ud. Kviksølvlampen er et lys, men ikke må komme direkte ind, og det kan beskade ens øjne på grund af UV-strålingerne. Ved kviksølvlampen er der forskellige farver. Hvis det er helt mørkt og kun kviksølvlampen lyser, men der er en farve, man kun kan se ved hjælp af et stykke hvidt papir, hvis man holder det op foran, som er optisk hvidt.
Hvordan kan det måtte være, at der opstår en ekstra blålig linje tilsyneladende med kortere bølgelængde end violet, når lærredet væggen erstattes af et stykke papir eller en hvid trøje? Det opstår fordi, at man bruger et optisk hvidt papir, eller for eksempel en hvid t-shirt, hvor derefter kan man se det, da den ekstra blålige linje er ultraviolet. Vi kan ikke se den blålige linje, da bølgerne for den blå linje er for kort til, at vi kan se det uden optisk hvidt papir. Altså, optisk hvidt gør ultraviolet synligt. Spørgsmålet hedder, hvad har et lysstofrør og et stykke karton eller hvidt papir til fælles? Fordi både lysstofrøret og et stykke karton er fluorescerende stoffer. Fluorescens er en proces, hvorved elektroner i et stof absorberer energi i form af lys og genudsender en del af den energi som lys i en længere bølgelængde. Lysudsendelsen sker typisk i løbet af 10-8 sekunder ved spontan emission. Betegnelsen for fluorescens benyttes også i nogle tilfælde, hvor energien tilføres på anden måde end i form af lys. Luminescens mange mineraler fluoresceret med synligt lys af forskellige farver ved bestråling med mere kortbølget ultraviolet lys. Fluorescensfarver omsætter en del af solens ultraviolette lys til synligt lys og kommer derved til at virke selvlysende. I lysstofrør omsættes elektrisk energi først til ultraviolet lys ved elektromagnetiske fra kviksølvs atomer. Dette lys absorberes til fluorescerende belæggelse på rørets inderside og omsættes herved til synligt lys ved kombination af stoffer, der fluorescerer med rødt, grønt og blåt lys. Kan resultere til tilnærmere at dagslysets farver. Farverne på en tv-skærm afstår ved fluorescens fra en sådan kombination af stoffer, når de tilføres energi fra billedrørets elektronstråle.